På den her lille video vil jeg tale lidt om det her med angst og hvad der egentlig sker i kroppen. Ikke så meget symptomerne, fordi dem har jeg været inde på nogle af de andre videoer. Men noget af det, der ofte sker, når den her angstfølelse eller måske endda et panikangstanfald, det kommer snigende, det er simpelthen, at man får en følelse af, at man fuldstændig mister kontakten til sin egen krop. Det kan næsten være ligesom om, man går på vatpude, og man ikke rigtig kan mærke sin krop. Og det er der også en årsag til. Det er jo simpelthen, fordi kroppen i virkeligheden gør sig klar til en strategi, der hedder kæmp, frys eller flygt. Det skal nok komme ind på en anden video. Men lige nu, der skal det handle om det her med, hvorfor man mister kontakten til sin krop. Jeg kalder det også, at man forlader sig selv. Og det kan ske på mange tidspunkter. Man sidder måske bare i bussen, og pludselig så har man bare den her følelse af, at man ikke kan få kontakt til sig selv. Og her på den her video, der vil jeg selvfølgelig give dig et lille tip til, hvad du kan gøre for ligesom at få kontakt til din egen krop igen. Fordi det, der i virkeligheden sker, det er jo, at vi på et eller andet plan holder op med at lytte til os selv. Vi holder op med at mærke os selv. Og det kan også ske i mange andre situationer, hvis man for eksempel bliver overvældet, overrasket eller får et chok. Så det handler i virkeligheden om, hvordan kommer du hjem i den her krop igen, så du kan mærke dig selv og mærke, hvad det er, du skal gøre. Og jeg har en god øvelse. Og den øvelse er, at du simpelthen forestiller dig, at du skubber hjernen ned i maven. Det lyder helt skørt. Det her, det er sådan en meget visuel øvelse, altså du skal visualisere dig til det. Fordi det handler om, det er, at når du er forsvundet fra din egen krop, så er det simpelthen et tegn på, at du ligesom er blevet kottet af her, så du ligesom kun kan fornemme, hvad der foregår op i dit hoved. Du har slet ikke nogen fornemmelse af, hvad der sker nede i kroppen. Så ved den her lille teknik, så kan du simpelthen sætte dig et eller andet sted, hvor du lige kan være i ro, og så prøv at forestille dig, at du popper hjernen ned i maven, og dernede i maven, der kan hjernen kun ligesom fornemme, hvad der sker nede i kroppen. Samtidig med, at du gør det, så prøv at forestille dig, at du står ude på en dejlig forårsgrøn græsplæne, og du planter dine fødder godt ned i det bløde græs. Du kan rigtig mærke græsset under dig. Du kan gøre det sådan endnu mere levende ved at forestille dig, at du kan mærke, om græsset er varmt på grund af solen, eller er det lidt fugtigt, fordi det har været regn, eller hvad er det? Så du ligesom får koncentration på dine fødder også. Så samtidig med, at du ligesom forestiller dig, at du propper hjernen ned i maven, så forestiller du dig også, at du sætter fødderne på en dejlig grøn græsplæne. På den måde så skaber du ligesom både det, jeg kalder en jordforbindelse og en forbindelse til kroppen. Hvis du kan mærke, at dine tanker begynder at gå på vandring, ligesom ryger et andet sted hen, så vend tilbage til udgangspunktet, som nemlig er, at du propper hjernen ned i maven og mærker græsset under dine fødder. Så rigtig god fornøjelse. Og husk lige, angst er ikke nødvendigvis så svært at behandle. Nu er du i hvert fald i gang.